Som den vedvarende energi udvikler sig, redefinerer H3 Plus-serien sikre energiløsninger. Den sætter helt ny standard for langvarig effektivitet og skalerbarhed. 8 MPP-tracker. Maksimal inverter-effektivitet, der sikrer dig et minimalt tab fra din solcelleproduktion. Udviklet med fokus på driftssikkerhed. Lavet med AFCI for maksimal sikkerhed imod brand. Og for on-grid skifte på under 10 millisekunder, der sikrer dig en stabil forsyning selv ved strømsvigt. IP65 godkendt inverter, der muliggør montage udenfor. Du kan koble op til 10 enheder sammen og tilføje en batteribank helt op til 720 kWh. Foxys H3 Plus. Fleksibilitet og intelligens, der er bragt sammen.